Halløj så, og velkommen til den video. I dag så er vi på strandet, og ja, det er episode 13, 14 stykker eller noget stil. Og vi skal ned og sælge en masse brød, men inden da, der har vi jo dagens subscriber, som vi står på skærmen lige nu, som er Bolinka, eller Bolinka, eller sådan noget stil. Og så vil jeg se ud til den afkørt, men tusind tak for at subscribe, det betyder så meget for mig. Og hvis du vil have mulighed for at blive dagens subscriber i næste video, så skal du bare gå ned og subscribe, og så kan det være, det er din tur, eller din chance for at blive i næste video. Men nu når jeg er nede, her vil jeg lige subscribe, som jeg sagde før. Og så tryk på klokken og like video. Det vil, så kan vi gøre min video bedre. Eller video og kanal bliver, hvad hedder jeg, bliver anbefalet til andre. Så det kunne være mega fedt. Og så kan det være, at vi kan blive en større kanal i det her fællesskab, hvis man kan sige det på den måde. Og en feature med, hvad hedder det der rank, der prestige. Det er simpelthen, at man kan få, hæber, som man høster. Men jeg kan se her, vi skal ned og sælge en masse brød. Og det håber jeg virkelig ikke går galt, så bliver jeg galt i hvert fald. Jeg tænker, at jeg prøver bare, fordi der er én heroppe. Og så tror jeg så bare, på dig. Fordi jeg gider ikke tage chancen for at miste alt det her. Og ja, så skal jeg også lige vise, hvad for en sælgepinkel for at skaffe. Det er vildt, han har skaffet. Det er sindssygt vildt. Han har skaffet rigtig meget gear, lad mig sige det på den måde. Jeg tænker lige, at jeg kan tage kæt fiskeren. Vi skal lige have nogle andre sko på, fordi vi skal lige ud i vandet jo. Der BM ligger dernede. Vi har over 2-6 brød på os. Det gider jeg virkelig ikke dø med. Jeg tilter virkelig meget, hvis jeg dør med det her, når man siger sig i munden. Så bare... Jeg kan bare sælge mig et brød. Kan man ikke sælge et brød? Burde man da købe? Burde man ikke? Nå, whatever. Vi har råd til rank up nu, i hvert fald. Vi kunne faktisk råd til 2 gange rank up. Nå, skal vi bare smide brødene der? Jo, lad os gøre det. Og det skal sige, at vi kommer ikke til at rank up den her episode. Og det kan være, at den her episode bliver lidt kort, men jeg vil gerne lige have optaget det her. Jeg sagde, at jeg vil have optaget en video hernede, hvor vi er. Og så en video, hvor vi rank up. Og så selvfølgelig rank up videoen, vi har lavet for hjemmet. Eller skal man sige ring gaven, eller jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men nede den sætte gang har Pink simpelthen fået en celle, hvor der er en masse gode ting i, som kunne være meget fedt lige at vise jer i hvert fald. Skal lige finde den, jeg kan aldrig få den der. Så den er vist, ja, den er her, som I kan se. Og der var emerald blocks ud over det hele. Det er sindssygt. Og så har vi masse buer her. Jeg kan lige skifte sko lige hurtigt. Vi kan lige smide det der. Vi har en masse buer, lidt random buer, og så en masse svær. Og noget XP. Vi har bare en masse ting i hvert fald. Og der er også lidt hernede. Og der er noget, der er stævelsen. Ja, der er masser af ting, som man kan se. Og ja, det er jo vildt nok, kan man sige. Og så vores celler, de... Eller jeg har så ikke min celler op, men han så omvendt sin for at få den, at vi fik den ned. Og ja. Yeah. Det jeg sagde før, at man kunne få op til dobbelt gang, eller hvad hedder det, nogle gange kunne man få en hæbel, når man høster, hedder det. Så altså når du høster, når du reader, så har du, tror jeg, mere nok 5% chance for at få en hæbel, hvilket så er 9 read per, altså hver gang du får en hæbel, ikke? Så det er egentlig meget nice, at man kan få en hæbel, når man høster. Det finder jeg lige ud af, der høstede første gang, mener jeg nok, hvilket meget fedt, da vi fandt ud af det. Så var der også en anden fed ting på prestige, andet end at bare fik haste, hvilket vi synes var lidt plat i starten. Men da det der hæber kom, så synes jeg, det begyndte at blive lidt fedt i hvert fald. Så var der også nogle fordel ved det, kan man sige. I stedet for at det bare var int, altså når man minede. Men den tror jeg også kommer til at blive nyttig i de højere ranks i hvert fald. Men jeg er lidt tomme kigge casino, som jeg lige så. Og det tænker jeg egentlig bare lige, vi skal have spillet. Fik iron på den første der. Og ja. Det er sådan en ping, der har skaffet størst ting af brøden, da jeg ikke var så aktiv. Og jeg har lavet en anden video i dag om, hvad hedder, vores USC-server. Så der er i hvert fald, jeg kan lige sige det igen her, hvis I ikke har set den video. Men vi hoster simpelthen B2C i aften kl. 20.00 inden på marvelb.dk. Der er vores USC-server. Og kl. 20.00 hoster vi. Vinderen, hvad hedder, nej, det er jo, hvad ting taler om. Det er måske lige undskyld.
Det var jo så for noget tid, så jeg har lavet en masse pre-recorded videoer. Det er mig, der er rolle, og det må jeg sgu undskylde. Men ja, vi hostet BTUC, lad mig sige sådan. Fredag den 2. januar. Jeg tænker, jeg glemmer lidt, at jeg pre-recorded videoer, så jeg kommer til at sige noget, jeg ikke skal sige. Hvis I kan forsøge mig. Ja, det kan I nok godt. Yes, der fik vi i hvert fald lige lidt ting, så kom han snart på 50.000, hvilket det kostede i gamle dage på stranden. Åh mand, det der AC, det er godt nok irriterende, når man ikke har devs på i vandet. Så kan man godt bokke ned i vandet. Og i værste tilfælde, så kan man blive. Og så man ikke har devs på, så får sådan en skyfjør ved at slå sådan en, så bliver man bare, hvad hedder nok ud, og så. Altså sådan en lille flyhacker, og så bliver man bare kigget. Jeg blev simpelthen kigget fuld EV i går, da det skete. Det var lidt ærgerligt. Og det var sådan mod en hacker og en eller anden, der bare udnyttede den der bug. Jeg synes, det var lidt ulækkert, hvis jeg skulle sige det. Men det skal jeg også selvfølgelig ikke kunne. Altså deres eget valg og hvad de gør, kan man så sige. Men ja, vi har fået råd til rank up, og vi kommer nok til at rank up sammen med Pink i næste episode. Så det skal nok blive fedt. Og så gik jeg ved en forkert selvgang. Nej, her er min selv. Ja, der kan I se, der fik jeg en hæber, når jeg høstede. Så ja, så kan I se, jeg tager bare den her, og så lige read, så fik vi 13 ud af det. Det er super nice. Men jeg tænker ikke, der er mere for den her episode, især den vil blive lidt kort, så jeg vil sige mange gange tak, fordi jeg ser med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen, og nu når der er noget, så kan du tage klokken til min video, eller video og min kanal, kan blive anbefalet til andre. Så vi ses i næste video. Hej hej.